Hej igen. Det her er nu forsøg nummer 9 i at lave 18 par i træk alternate shot. Mit navn er Pelle Paugan. Mit navn er Lasse Paugan. Og vi er Paugan Golf. Let's go. Let's go. Forsøg 9. Forsøg 9. Det er forsøget, kære mor. Det er forsøg 9. Kom nu! Ja, det er mig. Er det mig, der starter? Det er dig, der starter. Og så er den bare lige. Men den lever. Sæt dig. Sit. Spænd. Tæt på pinden. Tæt på pinden. Eller i. Det er tæt på Gå i. hullet. Det Gå er i. tæt på hullet. Det er tæt på hullet. Det er tæt på hullet. Kom nu, Pelle. Skal vi lave nogle birdies, eller hvad? Den er varm. Altså, Skal vi lave nogle birdies? Den er varm, den der. Psst. Sæt dig. Den er lav til højre. Sit. Ja, det er fint. Det er ikke nok. Slet ikke nok. Go. Giv den mere, Pelle. Jeg troede, den var der, Pelle. Jeg troede faktisk, den var der hele vejen. Præcis. Nederen.